Godmorgen! Denne dag er jo på sin vis kulminationen på et meget stort forarbejde, men samtidig også startskud til det arbejde, der efter i dag kommer til at foregå ude på skolerne. Det vi snakker om her, det er at prøve at finde ud af, hvis I prøver at tænke 5 år frem, hvordan tror I så verden er forandret? Vi vil helt klart mene, at vi vil bruge sådan noget som olie og sådan noget, det vil ikke bruge så meget. Det er brintbiler, og så mere som vedvarende energi, at vi vil arbejde i. Som biogas, brændsel og affaldsbrændsel og alt sådan noget. Altså vi har set den der Al Gore, og så har vi også set den anden en, hvor det er naturen, der ændrer sig. Altså det er overhovedet ikke mennesket, og så det er måske sådan mere dels sådan, hvad der er rigtigt. Sådan noget fra Al Gore er rigtigt, og noget er forkert, og så er det også naturen i sig selv, som ændrer det, fordi der skal jo være CO2 i naturen. Men find en eller anden lille krog, afdagen kan I være, nogen kan være herinde, og I har 20 minutter. Så klokken 10 minutter kan I igen. Hej, vi er rigtig gode ven. Sådan. Det er ikke, den er i stykker. Og I må godt have lidt hjælp. 10 sekunder til, kan du holde? Kom nu! Slutspurt. 5 sekunder. Kom nu! Stop! Stop! Jamen her er der bevis på, at kvinder tit er sejere end mand. De kan ikke køre bil, men de er sejere end mand. Hvor tit bliver I kørt i skole? Aldrig. Bliver du aldrig kørt? Jo, det gør jeg faktisk. Sådan, Gør du? ja, det gør jeg. Jeg cykler. Nej, hvis det regner, Jamen, det er så fordi, bliver jeg kan køre med min det gør jeg tit. Jeg gør. Vej, eller så tager jeg bussen, ja. Sådan, nogle gange Så du bruger faktisk meget energi, når du skal i skole? Ja. Solkraft, og her er der sådan en figur, der viser, den øverste del viser, hvordan vi producerer brint, og det bliver på den brint, der bruges. Men en vindmølle på havet, den kan faktisk producere mindst 30% mere end en relativt god placering på land. Hvis det vestlige Antarktis ville smelte, som det ser ud til det vil nu, fordi der er dannet søer indenunder, så vil der ske følgende. Store dele af det vestlige Europa vil forsvinde. Alle Nederlandene og det vestlige Frankrig og store dele af Portugal. Derudover så vil hele Beijing-området, hvor der bor ca. 40 millioner mennesker, det vil forsvinde. Vi taler brintbiler, så er en af grundene til, at vi ikke har fået det op at køre nu, det er, fordi der er store afgifter på det. Det sætter en finansiel stopper for, at vi får projektet op at køre. Der er ingen, der gider investere penge i det, hvis der ikke er nogen, der gider købe det alligevel. Ja. Altså man kan jo faktisk få isoleret sin hus bedre, så bliver det altså, så sparer man jo også noget. Man skulle måske også bare have flere blomster inde i sin stue eller sådan noget. Ja. Det ville jo også tage. Ja. Bare sådan en kæmpe udsmykket have. Kan man ikke sige det? Jo, hvorfor? Eller? Jo, fordi at så tager det jo CO2. Det er ligesom træ. Nå ja. Det er sådan tit, man sidder sådan, lige meget hvad man laver, skal man sidde og lave et eller andet med sin mobil. Man skal have sin mobil. Ja, man kan sige mobil. Hvis man har glemt, så er det bare sådan, bare min mobil. Mange de har den der, og så skal bare have min mobil. Hvis jeg ikke har den, så går det katastrofe. Det er jo også åndfældt, at man laver det. Vi skal jo skrive det helt vigtigt. Mobilen er ikke før, de laver. Hvornår er det så? Er det i morgen, eller er det først næste uge? Hvor lang tid har vi til at finde noget? Før mine forskere, at det vil tage omkring 100 år, før det her vil ske. Men Al Gore mener, at det vil ske inden for 30 år.